Skal du arbejde med udsendinger for fasaner, så er det ikke, når alting står grønt og frodigt i maj måned, du skal gå ud og vurdere dit terræn. Så er det vigtigt at komme herud i vintermåneden, måske slænge jakken over skulderen og mærke på egen krop, hvor man har mulighed for at finde lidt læ. Det bliver måske dermed ret tydeligt for en, at man ikke har så meget at tilbyde sine fugle. For hvor vil vi gerne selv være? Når man arbejder med udsætning af de her fugle, er det meget vigtigt, at man holder sig helt klart, hvad det er for nogle grundlæggende elementer, de har behov for. Det er groft sagt fire ting. Det er sol, det er dækning, det er læ, og så er det et godt natsæde. Når man kigger på sin udsætningsplads, skal man derfor stille sig først og fremmest de fire spørgsmål, nemlig om de fire elementer kan opfyldes på det sted, man nu har valgt. Når jeg står her sidst i oktober, og jagtsæsonen er godt i gang, og begynder at tale om udsætning af fasaner, jamen så er det fordi, det er på den her årstid, fra nu og hen over det næste halve år, det bliver meget tydeligt, hvad det terræn, vi arbejder med, det har at tilbyde de fugle, vi sætter ud. Lad os kigge lidt mere på det. Naturen er foranderlig. Og hvad betyder det så i forbindelse med vores udsætning af fasaner? Jamen det betyder jo, at det som engang var en ideel udsætningsplads, meget hurtigt udvikler sig væk fra de forhold, som fasanen ønsker sig. Det som førhen gav både dækning og læ, det har lynhurtigt vokset sig til noget, som er blevet for højt og i virkeligheden er blevet åbent i bunden. Og det er der, man møder de første udfordringer. Det er fuglenes muligheder for at søge effektiv dækning for vores rovfugle, og selvfølgelig også læ for vinden, når den rigtig suser. Her er et meget godt eksempel på, hvad der sker, når træerne får lov at vokse til, uden at vi tynder i dem eller topkapper i noget af det. De har tabt nålene op i over en meters højde, og er nu blevet snart vindfang af noget, der kan give læ og dækning ind i vores natsædeareal her. Her er det desværre kommet så langt, så vi kan ikke gå ind og tynde i det nu, eller skære de her graner ned, for de vil ikke skyde igen. Og det eneste, der er at gøre sådan, i forhold til den længere bane, jamen det er at gå ind og plante nogle buske i det her lille skovbryn, hvis vi kan kalde det, for at genskabe noget af den læ og dækning, som fuglene jo kræver. Her har vi plads uden for grænstykket, og har derfor valgt at plante et par rækker buske på. De buske, vi vælger at bruge herude, er jo noget, der skal være tæt og forholdsvis lavt. Det vil sige, at vi vælger sådan noget som fjeldrebs eller nogle af vores forskellige hjemhørende roser. Planteafstanden, rækkeafstanden, den holder vi også ned på 3/4 meter for at sikre os, at det ret hurtigt lukker til og giver en effektiv dækning. Vi skal være opmærksom på, at det brænde eller dække, der nu er stået her før, det selvfølgelig vil blive det er en konkurrence for vores busk, og derfor skal man huske på, at det her skal følges op af vedligeholdelse hen over de kommende sommer. Det vil sige, at man får slået det her konkurrerende vegetationsdække væk. For at bevare den her dækning ved jorden herinde, jamen der har vi tidligere været inde og topkap et af træerne. Det har sådan lige været til det seneste. Vi har godt noget nålsætning hernede, men den kunne have været bedre. Og man kan også se, hvor hurtigt at det forsøger at rette sig op og vokse videre. Og det giver selvfølgelig en fornemmelse af, hvor hurtigt man skal ind og arbejde med den her vedligeholdelse igen, når det er i træer som dem her. Ved siden af står et yngre træ, som man kan sige, jamen skulle det være ideelt, så vil man gå ind og topkappe det allerede nu hernede i cirka 60 cm højde. Så får vi en rigtig god tæt bund. Og den vil kunne sikre os både den læ dækning her i udkanten af grænstykket, som vi meget gerne vil have. Men for at det holder, er det også betinget af, at de omkringstående træer selvfølgelig ikke kan skygge det. Og derfor skal vi også ind og tynde dem allerede nu. På mange terrænger har man kun mulighed for at placere sin udsætning et sted. Og det betyder også, at man skal være ekstra opmærksom på forholdene på stedet. At vegetationen ikke løber fra en, men at man får vedligeholdt den i god tid. Er det nu ikke sket, og vi kommer ind på en plads, hvor tingene jo ikke længere er, som vi gerne ville have det, jamen så bliver vi nødt til at se på, hvilke muligheder vi har for at redde situationen, og hvad det er, vi skal arbejde med på den længere bane. Her står vi på det, der engang var en fantastisk udsætningsplads med unge træer og en dække af brombær. Men i det træerne er vokset op og skygget det hele væk, er der jo stort set ikke noget tilbage. Mens vi venter på, at de buske, vi gerne vil gå ind og plante i
området igen, som skal være med til at skabe den gode dækning, så kan vi snyde lidt ved at lave de her halvfældninger af træer. De skaber dels med det rod, jeg nu udgør her, lidt dækning, men ved at vi samtidig får noget lys herind, jamen så vil det græs og de selvsåede småtræer og buske, der står herinde, kunne vokse op imellem grenene og kvistene, og når de er til efteråret, i hvert fald for græssernes vedkommende, visner lidt ned, jamen så bliver de hængende i grenværket og fastholder den her gode dækning, altså et godt miljø for fuglene at færdes i. Det er en af metoderne til at snyde lidt og holde tingene kørende indtil de her buske, vi nu skal ind og plante, de har vokset sig til og fungerer godt i løbet af en 4-5 år. Så en af måderne, at vi kan snyde lidt eller indhente lidt læ og dækning for vores fugle i de her udsætningspladser, det er jo at slæbe sådan noget afklippet vedmasse her ud og lægge det op, som jeg har gjort her. Hen over den kommende sommer, der vil græs og andet vegetation vokse op igennem grenhanget her og blive hængende i det til efteråret. Så når løvet igen falder, jamen så har vi stadigvæk sådan et miljø her, læ og dækning her i kanten af remisen, som gør det attraktivt for fuglene at blive her også hen over jagtsæsonen. En af de muligheder, som mange måske overser, det er at udnytte de mange selvsåede småplanter, der står i underskoven. De venter sådan set bare på at få lys, og i samme øjeblik, vi derfor går ind og fjerner alle de her træer, som nu står og skygger her, jamen så vil de vokse til, og jamen med lidt beskæring, så vil man meget hurtigt have opnået lige præcis den dækning, vi gerne vil have her, men langt hurtigere, end vi selv var gået ind og plantet. Det er vigtigt at forstå, at udsætningspladsen ikke bare er et sted, fuglene skal opholde sig de første 14 dage eller den første måned. Det skal være et tilflugtssted for dem hen over sensommeren og hen over den kommende vinter. Derfor er det heller ikke en majdag, man skal gå ud og lede efter den her udsætningsplads. Men i vinterhalvåret, hvor man har mulighed for at se, hvad der er for nogle forhold, man kan tilbyde de her fugle, og man opfylder de betingelser, som de stiller for at være der. Ellers skal man ikke forvente nogen succes af den udsætning og det store arbejde og den udgift, der er forbundet med det. Udsætningspladserne rundt omkring er selvfølgelig meget forskellige, men jeg håber, at den her lille video kan være med til at vise jer lidt om de forhold, man kan gå ind og arbejde med.